til alle jer arkeologer. I ved det. I skal ikke benægte det. Gør det alle sammen. Ikke det Mojang-stil. Jeg går i min hule. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Og nakker så vi med et klik. Jeg går i min hule. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Og lidt så er de væk. Jeg går i min hule. Hvis torsdag, hvis fredag, hvis lørdag. Og jeg siger, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Lige om lidt er de væk. Kom. Kig, jeg har fundet nogen frø. Det er min makken i min yndlingssø. På lige siden af en lille landsby. Kommer der en zombie fra tæt på Skandø. En skyer rører sten. Jeg ordner mine makker med diamantlen. Ser jeg et skelet i nærheden for den ene. På hovedet som en hund kan få sig et gød ben. Jeg har en rustning af diamond. Glitter, glitter, bling, bling. Når jeg miner, laver jeg et sejt fund. Glitter, glitter, bling, bling. Blokke fyldt med diamant til mig kun. Glitter, glitter, bling, bling. Jeg går i min hule. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Og nakker så vi med et klik. Jeg går i min hule. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Og lidt så er de væk. Jeg går i min hule. Hvis torsdag, hvis fredag, hvis lørdag. Og jeg siger, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Lige om lidt er de væk. Så kom ned i min hule. Det er ikke din hule. Det er en rigtig fin hule. Og jeg har fået gitter på. Jeg har cookies og kage til hele vinteren. Og bare på besøg, hvis du føler dig lidt ensom. Jeg har slagt blocks på en sticky pistol, som kan sætte os helt op til toppen af mit beacon. Bliver du sløjt, kan du få en potion. Både en med healing og med regeneration. Asparagter har jeg startet helt ton. Og en hel mark fyldt med watermelon. Jeg har en rustning af diamond. Glitter, glitter, bling, bling. Når jeg miner, laver jeg et sejt fund. Glitter, glitter, bling, bling. Blokke fyldt med diamant til mig kun. Glitter, glitter, bling, bling. Bling, bling, bling. Jeg går i min hule. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Og nakker så vi med et klik. Jeg går i min hule. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Og lidt så er de væk. Jeg går i min hule. Hvis torsdag, hvis fredag, hvis lørdag. Og jeg siger, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Lige om lidt er de væk. Så kom ned i min hule. Det er ikke din hule. Det er en rigtig fin hule. Og jeg har lagt tæpper på. Jeg går i min hule. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Og nakker så vi med et klik. Jeg går i min hule. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Og lidt så er de væk. Jeg går i min hule. Hvis torsdag, hvis fredag, hvis lørdag. Og jeg siger, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Og jeg har en kæmpe pickaxe. Hvad? Men det hedder det. Det hedder en pickaxe. Gå i min hule. Gå i min. Håber I kunne lide min video. Hvis I kunne, giv den et like. I kan også prøve at se på nogle af de andre videoer, eller abonnere på min kanal. Desuden, så kan I... Hvad sker der? Hvor er min finger? Ah, jeg skrider!